Jess, lige et hold rundt, kom. Fart på. Hey, drenge, de spiller 3-3. Rasmus, lad være at gå ind på banen hele tiden, for det så får kun din ryg. Nu, det gælder også dig. Du skal ikke gå ind på banen. Ellers så skal jeg stå på den. Vi har lige snakket, vi vil gerne få arbejde med nogle korte, når vi ikke kan bakke så langt. Bare løb hullet, mand. Det tager for lang tid. Kom igen.
Hey, Mikkel, hvorfor? Bare spring hurtigt. Ingen grund til. Mikkel og Markus, du skal snakke sammen. Kom lige nu, Stinus. Skiv bolden. Stop. Godt spillet. Ja, lækkert! Rigtig godt, Julie! Linus! Prøv, når du mister den, så får du backbox-bolle i. Nu er der igen, Pras. Prøv. Åh, skik på bolden. Linus, løb bare imod den.
Rasmus, gå lige lidt væk. Jeg står kun og optager jer, hver gang I går ind på banen. Så skal jeg ikke stå på den her side i hvert fald. Nej, det er det. Når de andre også står, så vil vi heller ikke se nu. Nej, nej. Kom, Linus! Linus, kom i tur! Nå, mål! Markus, bliv bare der! Bliv der! Kimball! Ligger den helt over på den anden side? Okay. Kom nu, Mikkel! Vindby, du skal have meget mere fart i afleveringen! Oscar, du skal have den! Men Sebastian, det kan du bare ned og spille! Pause nu, om et minut. Oliver, venstre midtbane!
Venstre midtbane, Oliver! Oh,
Kom lige nu, så stop! Vi møder op fredag, og vi vil lægge en mellemværksklædning. Vi prøver en dag. Vi som er interesserede, vi kører et pres 11 og 15 til 12. Og et pres 12 og 15 til 13. Marcus! Vi sidder der og lægge en mellemværksklædning, så vi er velkomne af morgen. To sydskibene! Vi prøver en sjovning. Tak. Så håller jeg med overvaktstræningen, han heter Jimmy Hansen. Kan du være frem, Alina? Så kommer 12 og 5 til 5. Vi stopper lige på deres ene stadsmål. Jeg har talt i den samme tabelle. Sølandsdal er. Vi har et frilæst mod Sølandsdal og Sølandsdal. Yeah.
6-1.